nærheden. Du kan fast travel over til en, ja, det går vildt for sig, det her. Bare lige, du sidder også med lige ved siden af dig. Det er hyggeligt, hva'? Ja, jeg skal sige, der er så skubber det ud af dig. Jeg er rask, hvis jeg kan ikke blive sådan her. Jeg tror, de bare er noget sniper her. Nu har vi da masse guns ind, mens ja. Hvad skal prøve dem af? Jeg har gået igennem det hele. Et par gange, tror jeg. Se, hvis
Jeg har gået igennem det et par gange, tror jeg. Du prøver. Det er en grøn grøn dernede. Det kan nok ikke gøre. Ej, det kan vi ikke. Det er umuligt. 3,5 km. Jeg tror, det er fordi hele spillet, de har fuldført hele spillet, men så har de bare testet det bare, så de bare spillet det af, men det er hele det, alle grønter ned. Jeg tror, det er sådan. Øj, nice! Der var lige tre kæft der. Det er umuligt. 3,5 km. Jeg tror, det er fordi hele spillet, de har udført hele spillet, men så er det bare testet i kraft, så de bare kan spille det af, men det hele, det er der faktisk stadig. Jeg tror, det er sådan. Øj, nice! Der var lige tre gæster. Au. Au. Jeg kan ikke komme rundt her fra kusset, men bare til højre. Nej, ikke rigtigt. Sådan der. Sådan der. Jeg kan ikke komme rundt herfra, kun til højre. Okay, så er der en løb med dig. Ej, der er mange af det er okay, jeg hopper ud.